Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Jeg ja, sagde så det sådan set mig, der siger velkommen til. Om jeg er vært eller ikke vært, så er det måske virkelig jer, der skal være værter. Øh, velkommen til på en flot dag med solskin. Det er den 30. søndag, den 30. oktober 2016. Øh, og I, jeg vil bare sige, at det kan også godt være, at I ser det på en YouTube-kanal senere, så er det stadigvæk den 30. oktober, det er her, det er lavet på. Og det er direkte op til dig at spørge mig om, hvad du vil og hvad jeg skal svare på. Så lige for at give en kort introduktion, så stod der nede i starten af journalist og forfatter, der kunne have stået mange andre ting, og for lige at give dig en brief på, hvem jeg er, hvis du ikke skulle kende mig, ja, så har jeg arbejdet i rigtig mange år i mediebranchen, ikke mindst radio, så det er lidt ligesom for mig at lave radio og sidde her. Bortset fra, at dengang kunne man ikke se mig, der kunne man kun høre mig, og nu kan man se mig. Men du behøver ikke sidde ved fjernsynet, for det er en slags radio, du deltager i nu. Du kan sagtens gå hen og sidde på terrassen eller på altanen og nyde det gode vejr, og så skrue lidt op og så høre, hvad der er at svare på de spørgsmål, der kommer ind. Lidt tidligere på dagen, der kørte jeg i bil og hørte en radiogudstjeneste fra en kirke i Nordsjælland. Og det interessante ved den, det var, at der blev sagt tydeligt og klart, at kirkegård sagde sin tid, se mennesket på dets hjerte. Så lad hjertet tale og se ind i hjertet frem for tanker og mange andre ting, som vi er optaget i hverdagen. Og det vil jeg også bede dig om. Se ind i dit eget og i mit hjerte og spørg mig om, hvad det indeholder. Jeg er som udgangspunkt en meget åben mand. Jeg har haft et fantastisk liv. Jeg føler, at jeg har, eller er blevet båret frem af Gud. Det er min tro på ham og Jesus. Og jeg er blevet båret frem i hele det medielandskab og innovationslandskab, som jeg arbejder med i øjeblikket igennem alle årene. Jeg arbejder med udvikling af turisme i Danmark i yderområderne. Ikke mindst, jeg har ved at oprette øh, oplevelsesnetværk på Møn, øh, et i Grønland, jeg har et på Bornholm, som jeg har sat i gang, og sådan har jeg med det, der hedder en Vio Innovationsnetværk for Oplevelsesøkonomi, haft en opgave at komme ud i yderområderne i Danmark, få dem til at bluse op og komme i gang med at hjælpe hinanden, øh, for at flere danskere kan se, hvad der egentlig foregår de steder i landet. Jeg har også arbejdet en, en hel del med øh, innovation inden for fremtidens, hvad skal vi sige, velfærd. Og sundhed. Jeg har blandt andet været med til at udvikle nogle ting på Fremtidens Pleje i Aalborg, og det er sådan set min professionelle beskæftigelse. Den anden del af det, det er så freelance, og det er at lave tv. Jeg har lige lavet nogle programmer fra Oslo, som bliver sendt her på DK4. Og om ikke så lang tid kommer der tre programmer fra Aalborg, der viser, hvad de går og laver af nytænkning i den dynamiske by fremover. Det er sådan, at jeg er klar til at modtage spørgsmål. Og I kan bare svare løs. Nu har jeg givet lidt om, hvem jeg selv er. Og så kan I spørge. Og her kommer første spørgsmål. Hvorfor har du slået dig ned på Bornholm? Nu har jeg jo ikke slået mig så meget ned. Men det er sådan, at min mors familie var fra Nordjylland. Så jeg kendte Nordjylland som min egen bukselomme. Min fars var fra Bornholm, men min fars forældre døde allerede i 30'erne. Så det nåede jeg aldrig at kende. Så jeg fik ikke nærmere kendskab til Bornholm. Jeg søgte de rødder igennem øh, mit mediearbejde på radio. Jeg kan huske, når vi skulle og lave sommerudsendelser. Skal vi ikke tage til Bornholm og lave sommerudsendelser? Så jeg kunne finde ud af, hvor er det mine rødder stammer fra? Hvad er det, så mange siger omkring min far, det han var? Det ligner jeg åbenbart. Han døde for mange år siden. Så jeg øh, kom til Bornholm og prøvede at finde de her rødder og finde ud af, hvor jeg egentlig stammede fra. Og det gjorde, at jeg blev spurgt om, jeg ville arbejde med et nyt projekt, man havde derovre for 12 år siden, nemlig udviklingen af regionale fødevarer. Det kom til at hedde Gourmet Bornholm, som jeg arbejdede med i to-tre år, og det gik rigtig godt. Succesen skyldes de virksomheder, som var omstillingsparate, og i dag så er det jo hele Danmark inde i en regional udviklingsprojekt med fødevare. Så det glæder mig virkelig at se, hvordan det er blevet modtaget, hvordan det går også på Bornholm. Så synes jeg på et tidspunkt, at jeg købte et sommerhus, eller vi købte et sommerhus, og øh, det viste sig jo, at det var det hele hus. det er en helt anden historie. Men når jeg kunne se, hvor meget ro jeg fik, hver gang jeg kommer til Bornholm, enten med fly eller med bil, så falder min puls. Og jeg har fundet ud af, at hvis jeg og vi vil Bornholm, så vil Bornholmerne også os. Og den ro og den øh, inspiration og puls, som jeg oplever, når jeg er på Bornholm, øh, den giver mig styrke og ro til det meget aktive arbejde, jeg har, hvor jeg er meget rundt omkring i hele landet, ganske ofte. Og arbejder også, holder foredrag. Det har jeg gjort i ganske mange år. Så det er derfor, jeg har i hvert fald for en tid valgt at være på Bornholm. Bornholm er også et skønt sted. Det er sådan noget helt andet. Prøv at tage en tur år. Mange har sådan den der mentale afstand til Bornholm. det er jo det, at man holder sommerferie. Nej, nej. Der sker ret meget om vinteren. Det tager 25 minutter at fly og det koster ikke mange penge. Og to, to og en halv time med bil, så er man der. Hvad giver det, når hvad giver det mig at lave tv? Ja, det er et godt spørgsmål, Christian. Det giver mig muligheden for at bringe nogle af de oplevelser, som jeg har i mig, ud til et langt større publikum. Det er sådan, at jeg har, da jeg var dreng og ung, der arbejdede jeg meget, og det gør jeg, sådan, jeg stadigvæk nogle gange, med frivillighed. Altså, jeg vil gerne hjælpe frivilligt der, hvor man kan. Og når jeg ser alt det, der ligger til rette for, for mig, når jeg skal lave tv fra forskellige steder, så ønsker jeg, at jeg brænder simpelthen for, at det kan komme ud til langt flere mennesker. Det giver ikke mig noget personligt noget, man, og nu er jeg på tv, hvor er det spændende, hvor er det godt. Men tværtimod, jeg er faktisk dybest set, det tror jeg ikke ret mange på, et, et dybt generet menneske. Men det er den professionelle holdning til, at det skal man jo ikke være, når man omgås en masse andre mennesker. Men det giver ikke mig noget personligt. Det giver mig en glæde at se andre kunne lide det, der bliver lavet. Så Christian, jeg håber, at jeg har Svaret på de spørgsmål. Jeg kunne jo, og så kommer der et til, har du nogen børn? Ja, Astrid, det har jeg. Hvis man kan kalde dem børn, det vil det vel være resten af livet. Jeg har et par dejlige børn, de er heldigvis 42 og 44 år, og så tre børnebørn. Så det er, hvad jeg har skabt til den her jord. Og givet dem af problemer at vokse op i, for det er ikke nemt at vokse op som som ung i dag. Det er der ingen tvivl om. Det kan jeg jo se alle steder, hvor man kommer frem. Der er stor forvirring over, hvordan, hvordan børn skal opdrages, hvis man må det nu om dagen. Jeg læste en artikel for nylig, hvor, hvor der var nogen, der slog til lyd for unge mennesker, at de havde kigget lidt ind i det og sagt, hvor kommer ordet pligt og ansvar fra? Det var sådan noget, jeg opvokset med pligt og ansvar. Jeg ved ikke, om man er det i dag i dagens børne- og ungdomsgarer, men, men det er da tankevækkende, når vi ser på den verden, vi er i. Om det er pligt og ansvar, vi tager på os, eller det er fornøjelse og glæde og ja, frit ud, hvad man har lyst til. Ja, Astrid, øh, men flere børn bliver det ikke til. Det er jeg helt sikker på. Øh, og jeg er også glad for, at, at det kunne lade sig gøre. Er det svært at bo i udkendt Danmark, Asja, spørger du. Udkendt Danmark er for mig et, et mærkeligt ord, fordi København er vel det, der ligger mest på udkanten til Øresund og til alle mulige andre steder, så for mig er København en slags udkant til alt det andet. Jeg, jeg kalder øh, resten af Danmark for yderområder, og det gør jeg, fordi øh, de yderste områder af Danmark er jo en kæmpe kyst, vi har, og for kysten en af, ja, der er det jo områder. Så øh, nej, jeg, jeg synes personligt ikke, det er svært. Jeg har det sådan, når, når jeg bor i, i yderområdet Bornholms som Nogen, kalder det, så er det jo ikke længere end, jeg ved, der er nogle kollegaer, som kører ind fra Falster til København hver dag, og det tager ofte to og en halv time hver vej. Tænk dig at tilbringe fem timer i bilen hver dag. Ja, så er man selvfølgelig alene og kan tænke egne tanker, men det må vel være meningen, at man kan komme relativt tæt på sin arbejdsplads inden for, lad os sige, en halv time hver vej. Det må vel være det, der har været tanken oprindeligt, og brindeligt. det kan man i hvert fald på Bornholm, og det kan man i alle ydre måder. Jeg ved ikke, om man, kan sige at det er svært. Jeg, kan sige fra de steder, jeg arbejder blandt andet Møn nu, og jeg har været i Hundested og i Nordjylland og på Bornholm, der er et fantastisk aktivitetsliv. Der er et langt større foreningsliv og socialliv, liv, end man måske skulle tænke sig. Der er rigtig meget sport, der er meget kulturforening, der er meget forårsaktivitet. der er mange naturudflugter, der er mange, mange sociale aktiviteter at gøre godt med. Og jeg kan mærke på de mennesker, som bor uden for storbyerne, at de har der meget mere, hvad skal vi kalde det, skal vi kalde det for harmonisk med sig selv og sine omgivelser. Jeg går for eksempel en, en, en rask tur hver dag på, på godt en time. Og det gør jeg så først i et område, hvor der ikke er nogen mennesker på markerne, og så går jeg ned omkring, hvor havnen og byen er, hvor jeg bor i. Og det er klart, der kan man ikke undgå at stoppe op og tale med mange af de mennesker, som man møder på sin vej. Og det er, fordi vi er lokalt lokale, og vi taler om de ting, der kan gøres og der kan udrettes, og hvor vi kan hjælpe hinanden. Og øh, meget pudsigt, så, så oplever man i sådan en lille by, for jeg bor med to, 300 mennesker, øh, og hvor vi bor i det hele taget, der kærer man som en anden. K-E-R-I-R. -E -R. Man kærer som en anden. Man passer på, at man øh, kan hjælpe til, hvis der er problemer. Uh, vi har blandt andet i byen en, en mand, der har været en, en del syg, og når vi hørte ambulance, så tænkte vi, nå, nå nu er det nok ham igen lad os lige gå ned og se, om der er noget, vi kan hjælpe med. Og sådan gør man, det tror jeg ikke, man gør i store byer. Så nej, jeg synes ikke, det er svært at bo i et yderområde. Kom til Bornholm, der er masser af lave, masser af arbejdspladser. Bare tage fat. Og da, som sagt, så er der to og en halv time hjem til familien, eller en halv time at flyve, og det koster ikke ret meget. Frygter du alderdommen, spørger Simon. <hømmen> Hvordan skal jeg se på det egentlig? Hvis nu jeg var rigtig omvendt, så ville jeg sige, jeg vil mere frygte min ungdom, for den kan jeg jo se tilbage på og se, hvad jeg gjorde. Og jeg må sige, at jeg frygtede meget, når jeg kiggede tilbage på, hvad jeg egentlig havde gjort. Så alderdom er jo en velsignelse og en bekræftelse på, at alt kan laves om og nås og blive godt i hvis det er, man har gjort noget forkert, eller man kan videreføre det gode, man har gjort. Nej, det er sådan, at vi danskere tænker i gang og tænker lige lidt over det. Jeg har sammen med Tamara skrevet en bog, der hedder Den fjerde alder. Og den fjerde alder, det er den alder, som min generation bliver. For vi, vores generation bliver i snit 21 år ældre end mine forældres generation. Og det vil sige, at det er en voldsom tilvækst af ældre. I dag er vi 25 procent danskere, der er over 60 år. 25 procent over 60 år. Det vil sige, at vi er 1,4 millioner danskere, der er over 60 år. Vi taler så meget om, om alderdom og at blive gamle. Og det chokerende, som vi chokerer med på fordrag ofte, det er, når vi spørger, hvor mange bor der så på på alderdomshjem hjem på plejehjem. Og der kommer bud på en 2, 3, 400.000, helt op til en halv millioner nu, der siger nej. Fakta er, og hold nu vejret, for der er ingen, der tror på det, men læs, for det, det er rigtigt. Der bor 6.500 på plejehjem. Det er det, der bor. De to tredjedele er desværre senildemente. Og øh, så er der 78.000 boliger, der er beregnet til ældre mennesker i fire kategorier. Og det får til vare på, på os alle sammen, når vi bliver ældre. Men når du spørger, om jeg frygter alderdom, så vil jeg, nej, det gør jeg ikke. Og det gør jeg specielt måske ikke, fordi at det er vores eget ansvar i vores egen alder at tage vare på os selv. Jeg og vi anbefaler meget at tænke lidt over den kost, vi spiser. Tænke over den motion, vi dyrker. Tænke over at indrette boligen sådan, så hvis man bliver gammel eller gammel gang. Besværet for eksempel, så er der plads til, at der kan komme øh, social- sundhedsassistenter og hjælp. Hvis der ikke er plads i sådan en bolig, så er man henvist til en anden type ældrebolig. Så man skal selv også med hensyn til økonomi være på plads og gøre sig tanker om, hvad man vil. Øh, I den bog, vi har skrevet, der gør vi meget ud af at fortælle, hvor store problemer der i virkeligheden er med at få økonomien til at falde på plads. Specielt for de unge. Men for dem over 60 år burde den være på plads. Nu er bare spørgsmålet, Holder økonomien for os Hvordan med renterne skal vi til at betale Penge for at vores penge stående i banken Skal vi bruge pengene nu til noget fornuftigt Og hvor mange år har vi tilbage Det er der ingen af os, der ved Jeg frygter det ikke fordi jeg har en tro på At når jeg er færdig her på jorden Så skal jeg til himlen. Hvordan det ser ud det ved jeg ikke Der er mange mennesker der siger kan du virkelig tro på en gud Jeg siger ja Men hvis du ikke gør det så har jeg bare et budskab til dig Det kan godt være at du ikke tror på gud Men han tror på dig og det er det væsentligste. Og sådan har jeg det. Og derfor ved jeg med mig selv, at jeg skal et bedre sted hen, end der er her. Men her kan man forberede sig. Uha, det var en, en dyb samtale her. Jeg er 60 år. Jeg synes, du altid har lavet radio. Hvor gammel var du, da du startede? <laughs> ja, <laughs> jeg er 60. Det er jo ingen alder for dig. Jeg uh, lavede den første udsendelse i 1976. Så det er jo faktisk, ja det er jubilæum, det er 40 år siden i år. Og den der indeholdt faktisk kristen musik, det hed ikke gospel dengang, det hed rytmisk kristen musik. Det gik ret stærkt efter halvanden, to år, så blev jeg spurgt af Danmarks Radio, om jeg ville have noget uddannelse og, og fungere i Danmarks Radio. Det var stadigvæk på freelance-vilkår i mange år, tror jeg, 7 år. Men øh, det gik rask af, Jeg fik rigtig meget om. Jeg fik rigtig mange kurser. Jeg fik musikproducer-kurser. Jeg fik journalistiske kurser. Og i det hele taget blev jeg trukket igennem maskinen på den flotteste måde. Jeg må sige, at jeg har aldrig nogensinde vel troet den lærdom, jeg fik i Danmarks radio. Øhm, så jeg startede nok der med i 1976 med det første. Men det udviklede sig ganske hurtigt til en helt anden type programmer. Så nu spørger du, hvor, hvor gammel jeg var. Så kan man så spørge igen, hvor gammel var jeg, da jeg stoppede? Jeg stopper nok aldrig rent faktisk. Så er det sådan i dag, jeg har lidt på et hjerte, som jeg, det skal blive som en hemmelighed mellem dig og mig. Der er altså 1,4 millioner danskere, og de har ikke nogen radio for dem selv. Jo, siger de, de kan lytte på B4, B5 og alt muligt andet. Ja, men hvad er det for noget, de sender? Er det til os i vores alder? Så i øjeblikket, så brænder jeg lidt for tanken om at se, om jeg skal lave mere radio igen. Det kunne egentlig godt være, så I også får, for I får at sidde og se på mig. Men øh, måske var det interessant at øh, sende radio for vores aldersgruppe, for vores årgange. Det kunne være alt fra sundhed, øh, det kan være kultur, det kunne være interessefeltet, det kunne være øh, historie, det kunne være rejser, øh, rigtig mange ting foredraget historie, øh, som jeg fortalte før, det er, jo, det er jo noget, som jeg synes i hvert fald, vi mangler historiefortælling, både for os og for vores øh, børns generationer, om hvad der egentlig er, der er sket igennem vores år. Jeg arbejder i øjeblikket lidt på Bornholm med et koldkrigsmuseum, og øh, har lige haft kontakt til det, der hedder Reagan west tror jeg, det hed, hvor man øh, har den der bunker, man kunne grave ned til, har gravet ned i kalklejre, kalkbrud, tror jeg, det hedder, hvor regeringer og majestæter skulle være under en kommende atomkrig, hvis den skulle komme. Men hele den koldkrigsperiode, vi ved ikke ret meget om den. Det ved vi nu på Bornholm, fordi der var et lyttetårn, hvor man kunne lytte til hele Østen. Det var faktisk NATO, der ejede det tårn, viser det sig senere. Og der lyttede man alt af, hvad der foregik i Østlandet i gamle dage. Hele den historie ved vi fra de skoleklasser, der kommer nu, det er der ingen, der kender til. Men det er en del af vores historie, at vi har været i en koldkrigsperiode. Og jeg tror, at radio kan være et fantastisk middel til at formidle de ting i. Vi mangler at få noget af den historie på plads. Og det vil jeg meget gerne være med til. Ikke kun det, men også så mange andre ting i livet, som, som vi går og tænker over som, som plus 60-årige. Altså 1,4 millioner mennesker. Så kan vi hjælpe lidt på vej med at, øh, at tænke radio på den måde, så tror jeg, der er rigtig mange, der, der gerne vil lytte med og være aktive på det. Men øh, det er om senere. Nu har jeg brugt et landet år på tanken ud over mit arbejde, og det skal, nok, det skal nok komme til at gå. Lyt efter. Har du stadig din tro, spørger jeg Ja, det kan du lige stole på. Jeg havde jo et breakout, kan man sige, fra min tro, da jeg var ganske ung og soldat. Jeg er opvokset i et et hjem, hvor mine forældre viste mig kirken. Min far var selv droppet ud af den, men aldrig droppet ud af sin tro. Og jeg kan huske, at han tog min bror og jeg rundt en gang imellem om søndagen, til andre kirker og andre kirksamfund, for at vi skulle lære diversiteten i, hvad er det egentlig, folk tror og tænker. Og det har nok påvirket mig rigtig, rigtig meget, for jeg arbejder meget på tværs af kirker i hele mit liv. Men da jeg blev soldat, der synes jeg, at alt gik i stå. Man skulle nærmest deponere sine sin holdninger og sin hjerne på en knæ, da man blev indrulleret i lægskolen, som det hed, og var der i 14 måneder. Og det gav mig nogle sorg på min sjæl, kan jeg mærke i den dag i dag. Og jeg synes, at øh, jamen, det hele det handlede jo bare om, om krig og nød og elendighed, og vi skal nok vinde, og russerne er dumme, og Kina er endnu dummere og sådan noget. Men når jeg kom ud af militæret, og når jeg kom øh, i gang med at arbejde øh, på det arbejde, jeg nu havde, så var der noget i mig, der sagde, hvad var det for en tro, du i virkeligheden øh, i sin tid øh, så og deltog i og fik præsenteret. Og det gav mig en mulighed for at sige, jeg prøver en gang til. Så jeg bad stille og roligt Jesus om at give mig et tegn på, hvad jeg skulle. Og tro mig, de gaver, der er ned over mig i alle de år, de startede med at blive radio. Og det gav mig så stor en bekræftelse på, at han lyttede. Det kan godt være, at vi ikke synes, at han gør det, men han gav, os nogle, han gav mig i hvert fald nogle, nogle idéer til, hvordan jeg skulle arbejde videre. Den tro har jeg bibeholdt både når jeg laver medier, når jeg laver almindelig arbejde, og når jeg lever min hverdag. den kan ingen tage fra mig, selvom de prøver nogle gange. Men nej, ja, jeg har stadig min tro, og den beholder jeg. Oh, hvordan ser du folkekirken om 10 år, spørger Knud. Nu er jeg ikke den bedste til at tale om folkekirken, og dog. Jeg har for nogle år siden lavet og gør lidt stadigvæk en gang med nogle kurser i folkekirken. Du kan kalde dem for Samarbejdskurser, workshops, hvor man har de ansatte i kirken, altså præsten, organisten og kirketjenerne, dem har man sammen om at lave sådan en slags udviklingsseminar på en, en hel lørdag på en 6-8 timer. Hvor vil vi hen med Folkekirken. Det er ikke fordi, jeg skal sætte en plan for, hvor Folkekirken skal hen om 10 år. Men for mig var det et spørgsmål om at spørge de enkelte, også i meningsrådene, hvorfor er jeg? Hvorfor er I? Nu er der meningsrådsvalg i år. Hvorfor kommer man ind i et meningsråd? Hvad er tanken med det? Bibelen beskriver meget, hvad et ældste råd er. Det er mennesker, som kommer ind i et råd, et meningsråd, og kigger lidt på, hvordan kan vi få evangeliet bedre ud? Hvordan kan vi hjælpe de fattige? Hvordan kan vi hjælpe de mennesker, som ikke har det godt? Og det har været meget udfordrende, både for folkekiggerne og for mig at holde de kurser. Jeg plejer at sige, at to af jer er nok ikke i meningsrådet om tre måneder. Det har jeg så holdt hver gang, fordi at det viser sig, at mange kommer ind med andre ambitioner om at øh, hjælpe med regnskab og lave nye aktiviteter. Og, og det er også godt. Men selve det, at troen måske ikke er det vigtigste for at stemme på et meningsråd, det undret mig meget. Øh, så Folkekirken om 10 år, jeg ved det ikke. Øh, og jeg ved det ikke, fordi øh, når, man, når man taler tro, så er der altså, den gudstjeneste, jeg hører der, hun var fantastisk. Men hvor mange er det, der i virkeligheden tror, det kan vi jo se og spørge om. Og det har jeg spurgt jo også om på de her seminarer workshops. Og det var faktisk de færreste. De havde en generelt opfattelse af, at det var dejligt at være ved at hjælpe og næste kærlighed. Men troen var de i tvivl om. Og øh, hvis der er nogen, der er i tvivl om sit eget hus, så har man også en kedelig fremtid. Øh, når jeg siger eget hus, så er det også dit eget. Altså dit eget tempel er jo et tempel for Gud. Og din egen familie er jo din egen, dit eget hus. Og hvis du er i tvivl om det, og hvis du er i indre splid med dig selv, så kommer du ikke ret mange steder. Jeg ja, så jeg skal ikke kun sige, hvor folkekirken er henne, men jeg har en fornemmelse af, at den kristne tro generelt i Danmark er på vej frem. Fordi der er igennem mange, mange år ligesom man lagt en dæmper på det. Det er blevet mere socialiseret, og det er blevet mere øh, sådan, om vi har det godt sammen, og bare vi har det godt sammen, så er alt godt. Jeg plejer at sige, at vi er kun et knips i universet. Vi er ikke mere, og vi er kun et vist antal år, og det går stærkt. Men se på naturen, den er der jo, og bliver ved med at være der. Og det gør, Kristendommen også, fordi Gud har en plan med os og med jorden her i livet. Det er der ingen tvivl om. Og derfor, når der nu kommer nye religioner ind over, som skal være velkomne, så kommer jo, kan man så sige, afgørelsen om, er vores kristne tro så stærk nok, at vi kan byde de andre velkomne? Så ja, jeg tror, at den kristne tro, den vil have det rigtig godt. Jeg hørte lige et radioprogram i forgårs omkring, de nye indvandrere. Mange af dem er jo kristne, som har deres kirker, som er ved at blomstre op. Rent faktisk er der vist nok i dag omkring 250 sådanne kirker, frivillige kirker af indvandrere i Danmark. Og de er måske langt mere aktive end Folkekirken. Vi ved det ikke, men jeg kan sige en anden sjov ting. Der går stadigvæk flere i kirke hver søndag, end der kommer til fodbold. Så kan vi tænke lidt over det. Hvor mange børnebørn har I? Ja, det svarer Emma på før. Jeg har tre vidunderlige børn, og ja, jeg håber og beder for dem hver dag, at de også må finde en vej, hvor de med hjælp fra Gud finder, hvad deres formål skal være med livet. Vi er alle sammen udset til at være et formål for Gud, det tror jeg på. Nu skal du ikke være en prædiken, vi sidder og laver i dag, men man spurgte mig om, om jeg vil svare ærligt på det, vi har spurgt om. Så gør jeg det. Og øh, sådan er det. Så jeg beder for, øh, at, at de også må få en hverdag, hvor Gud råder dem til, hvad de skal med deres liv. Henning spør, udgiver du snart en ny plade? Det var vel nok sødt spurgt. <tryk> nu er det jo ikke så mange plader, der bliver solgt mere, så det jo, og det er heller ikke kun, kun på grund af salget. Men, men øh, jeg har faktisk en liggende på lager, en sang, som ligger, som jeg har lavet med min gode ven Henrik Bakke og Mads Nørregård i sin tid har indsunget leadstemmen på. den hedder Fader hvor, Og den, den, går nogenlunde sådan her. Hvor far du er... Nej, hvor far du som er i himmelen... Hellig at blive dit navn, og så videre, og så videre, og så videre. Den her jeg faktisk tænkt mig at lægge ind på internettet på et tidspunkt. Det er en fantastisk sang, ikke på grund af den, vi har lavet, men på grund af teksten og på grund af Mads Nørgaards sang. Jeg har tanker om at samle en 6, 8, 10 nummer mere sammen med nogen, som jeg kender rigtig godt, og kunne godt tænke mig at, at udgive noget af den musik til opbyggelse og glæde for andre. Jeg lytter selv meget til kristen musik, hvis man kan kalde det kristen musik, det er kristne musikere. Uh, et af de bands, jeg lyttede til, er Kuinonia, som jo betyder guddommelig kærlighed. Kuinonia, fantastisk musik. Gå ind og find det på, på det hedder ja, på UC og hvad det, de andre, Spotify, det ligger der. Og uh, jeg lytter også på Carola, som jeg fik præsenteret for nogle få år siden mine gode venner på Bornholm. Carola har udgivet en plade med, hold jer nu fast, kirkeovl, elektrisk guitar, klaver og sig selv og hun har en fantastisk stemme, og synger blandt andet Lina sandels sangen, for eksempel kun en dag, et øjeblik ad gangen. Nå, så kommer vi igen over noget helt andet. ja, spiller du noget instrument? Spørger Torben. Jeg har spillet i rigtig mange år, jeg spillet klaver, og, jeg sådan er indrettet lidt perfektionistisk, eller nok mange, der vil skælme ud for, der gør, at når jeg ikke kan det godt nok, så gør jeg det ikke offentligt. Og øh, i mange år spillede jeg klaver til de grupper og de kor, som jeg havde. Men efterhånden som vi blev mere og mere øh, ud af vi kom på tv og mange koncerter, det var inden gospelmusikken stort set havde fået sit indtog i Danmark. Det var i, i 60'erne og 70'erne øh, og i 80'erne. så begyndte der så at komme den her gospelbølge nummer 3 igen. Der var jeg selv på klaver, men, men når vi så øh, skulle til at være mere professionelle, så var jeg inde og, og hyre musikere, altså trommeslager, bas og pianist, og så lagde jeg det stille og roligt fra mig. Og det er jeg ked af i dag, men jeg har et, øh, et Roland øh, hvad hedder det, Stage Piano stående i, i min lille bolig, og det er jeg faktisk begyndt at røre igen. Og jeg har tænkt mig, at jeg skal begynde at øve mig op øh, med skalaer og alt muligt andet, for at kunne komme tilbage til til klaverbænken igen, og måske begynde at sidde og komponere lidt og, og spille lidt mere. Så ja, det er mit instrument. Og så sangstemmen, som måske ikke er så god i dag. Jeg har lige haft en lille forkølelse. Meget sjældent, men sangstemmen er vel det flotteste menneskelige instrument, der findes. Det var det. <laughs> øh, tror du, IT kan hjælpe i alderdom, eller er den en hindring? Så vil jeg sige til dig, Ilse at øh, jeg har arbejdet med øh, IT øh, på Fremtidens Plejehjem i Aalborg. Vi skabte efter nogle workshops med øh, et plejehjem, der skabte vi øh, en, en øh, kommunikationsplatform for de ældre, dem der, der var på plejehjemmene, så de meget nemmere kunne komme i kontakt med hinanden og med deres pårørende og med personalet. Det var en interessant proces. I kan se om den inde på, på nettet, øh, og den hedder en. Øh, hvad hed den? Den hed jo en. Øh, nå, Kommunikationsskærmen var det i hvert fald. Øh, kan jeg komme på det? Det kan jeg ikke. Men, men gå ind og kig på under envio der står den helt sikkert. Og, og så, øh, ja, så er der en anden ting, der er ret interessant. Jeg så øh, her for snart et års tid siden, vi var to, der sad og så det og græd sammen, da vi så det. I USA har man, øh, øh, var der en fotograf, der skulle filme en, en plejehjemsassistent i et døgn og det blev rent faktisk til tre års dokumentarudsendelse. Det udover koblede man forskere på, og en række andre mennesker, der skulle prøve at finde ud af, hjælper musik demente mennesker? Og det fantastiske ved det var, at de her mennesker, vi ved, at musikken påvirker os med bølger og med vibrationer ind, helt ind i cellerne, når vi oplever musikken tæt på os, men også med hovedtelefoner. For 300 kroner, det koster de hovedtelefoner åbenbart derovre, der eksperimenterer man med de demente. Man spurgte deres pårørende, om de ville give dem uh, lov til at finde deres uh, de ældres yndlingsmusik fra, fra, fra ungdommen, fra det de havde danset til med deres uh, udkorne, eller fra deres bryllup, eller fra nogle andre oplevelser. Og langsomt bygger man de her musikstykker op og gav hovedtelefoner på uh, til, uh, til de ældre, som sad. Og I kender det garanteret. til, nu skal jeg prøve desværre at vise, hvordan det er, de sidder sådan her når de er sin ene demente, for de får en masse medicin, og så sidder de stille og roligt. Man tog medicinen fra dem, man gav dem hovedtelefoner på, og i løbet af tre måneder kunne man se en synlig forskel. Jeg har købt dokumentaren inde på, på nettet. Og den hedder Alive Insight. Alive Insight. Der er gribende billeder af, hvordan mennesker, der har siddet i en stol for sig selv i overvis, live op, live inside og live inside, og blive mennesker igen. Det er ikke sikkert, at de genvinder deres fulde tale og forståelse, men deres øjne spiller, de danser, de kommunikerer, og gør så meget, at deres pårørende nu har lyst til at vende tilbage til plejehjemmet for at være sammen med deres pårørende, som er sin Og det er jo IT, der har givet den her udvikling. Så der er ingen tvivl om, at jo, IT er ikke kun velfærdsteknologi for, veltaget, for velfærdsteknologiens skyld. Det er, fordi vi kan bruge det på en god, nem og bekvem måde. Sådan så sundhedspersonalet får hen og fri til at gøre noget andet, end at gå frem og tilbage og lave en masse praktiske ting. Den skærm, som jeg talte om før, den har for eksempel indbygget nogle taster, som man kan rulle gardinet op, tænde lyset, slukke lyset. Sådan så de ældre ikke skal uværdigt trykke eller række en snor og spørge personale om at gøre de her praktiske ting. Nu kan man selv, og det giver de ældre værdigheden tilbage. På samme måde havde vi så indbygget i den her kommunikationsskærm der, den ene, han var, jeg tror, han var 94 år. Han havde et billede af sin bror, der boede i USA på 92. Når han trykkede på det billede, så kunne han tale med sin bror. At det var Skype, det var noget helt andet, men det vidste han jo ikke noget om. Men alene det, at han kunne tale med sin bror, i USA. Det giver mig jo en fantastisk stor daglig øh, oplevelse og glæde. Og det er jo IT, som kommer til glæde for os der. Så jo. Der er ingen tvivl om, jeg skal lige have, have rettet en lille smule, så jeg kan høre lidt bedre. Nu, nu hører jeg endnu bedre, kan jeg høre? Så spørgsmål. Om der er flere spørgsmål. Hvad drømte du om lige da du for... Så kan jeg se mig selv her. Det er jo ikke særlig sjovt. Um. Øhm, hm. Hvad drømte du om, da du var ung, og er du blevet det? Jeg drømte om at blive ældre, og det er jeg blevet. Det skal jeg helt så sige. Det kan man måske også se. Men ja, jeg drømte nok om at arbejde med mennesker. At arbejde med at få den glæde og den begejstring og de gaver, som jeg havde modtaget, at få den ud til en hel masse mennesker. Og det kan godt virke mærkeligt, når man bare sidder på tv, eller lyttes på i radioen, eller står på en scene og holder foredrag. Det kan godt virke mærkeligt, at der står en kendt person. Og tro mig, det er interessant, når man hele tiden bliver kontaktet af mennesker. Hej, der har vi set, hvor vi set derhen. Og det er også det ydmygende, kan man sige, hvis man ikke går hen og siger, ja, det er mig. Men jeg er ydmyg over for hvad jeg har gjort. Derfor siger jeg til dem, jo, det er mig. Og jeg er meget glad for, at du benævner det her og fortæller det, fordi så har det virket. Det, jeg gerne vil, det er, at jeg gerne vil give glæde til mennesker. Det vil jeg. Af og til erkender jeg, at jeg måske bliver lidt mut og lidt indelukket, og det bliver, fordi der er så mange ting i hovedet på en gang, at, at, man bliver nødt til at lukke ned for sig selv. Det er nu ikke, fordi jeg ønsker at lukke andre mennesker ude, men jeg ønsker at samle mig igen, så jeg kan give glæden videre igen. Det er sådan set det, der, der er mit liv. Det kan jeg mærke om jeg skal leve få eller mange år, så håber jeg, at jeg kan blive ved med at glæde andre mennesker til den dag, jeg skal væk fra. Og så var der et spørgsmål. Har din tro nogensinde stået i vejen for dit job? <laughs> øhm, jeg ja, vil, hvis... nej, det har det ikke. Lad mig sige det klart med sammen. Nej, det har det ikke. Og jeg har også øh, hver gang, jeg er i nye opgaver, og det gør jeg stadigvæk, når jeg er sammen med, med mennesker om, om, omkring det arbejde, jeg skal lave, jeg siger til dem, at I skal vide som udgangspunkt, at, og vi skal ikke tale mere om det, men I skal vide som udgangspunkt, min ambition er at lave det her stykke arbejde godt nok og bedst muligt til glæde for jer, og jeg bygger mit arbejde på den kristne troslære og på det kristne fundament, som jeg har modtaget. Øh, og så kan man så sige nej. Jamen, så skal vi ikke have dig. Men det er der så ikke nogen, der har gjort endnu. Øh, det kan være, at det kommer, men jeg ved heller ikke, hvor mange år jeg skal blive ved med at, at have en ny job. Så lang tid jeg jeg er klar i hjernen, og folk kan bruge det, som jeg kan yde, så er jeg jo glad for det. Og indtil nu har troen ikke stået vejen. Den har faktisk, tror jeg, været en velsignelse for mange mennesker. Det håber jeg. Og så spørger Lone, hvilke valg har været de sværeste i dit liv? Huha, øh, der er mange valg. Øh, rigtig mange valg, der har været svært. Og jeg har nogle gange valgt forkert. Det skal jeg ikke være nogen hemmelighed. Så når det har været de sværeste valg, så har det altid været de personlige valg. Det har altid været, gør gøre nu det rigtige for det her menneske, som jeg skal gøre noget for. Det er absolut det sværeste i mit liv. Det er at vælge det rigtigste for det menneske, jeg står for. Det har ikke været noget svært valg, hvad jeg skulle arbejde med, hvad jeg skulle kaste mig ind i, eller ud over, eller beskæftige mig med. Det er kommet op fra, synes jeg. Og jeg har, mange siger måske, dampbarn, det håber jeg nu ikke. At, at, jeg virker til at være. Ja, det er der så ikke noget at ved. Men jeg har så meget inspiration og glød inden i mig, som jeg gerne vil af med, at det nogle gange kan være svært at ikke at komme af med. Så altså jeg prøver virkelig at systematisere det, som jeg skal af med. Og når man så må gøre det at skyde ting hen ad vejen, så bliver valget også nemmere, fordi man indser logistikken i det, kan det lade sig gøre, har jeg overhovedet overskud til det. Nej, der har ikke været nogen svære valg i mit liv. Det eneste, som jeg sagde før, det er, at det sværeste valg altid er, gøre det rigtige for den person, jeg står overfor. Det er svært, og jeg har helt klart valgt forkert nogle gange. Og det er jeg meget ked af, selv i dag. Kommer morgenisser der aldrig igen? Hmm, Jane, øh, jeg var en del af morgenisser-holdet i nogle år, og det var meget sjovt. Det var spændende, og det var også berigende på mange måder, hvor jo også min tro kom med. men morgenisser, Uh, jeg er ked af at sige det, hvis Danmarks Radio overhovedet uh, synes, at det kunne være interessant at se DK4 lige nu eller på YouTube. Så skete det for mig det, at Morgenæsserne blev ødelagt, da det kom på TV. Uh, Morgenæsserne var en institution, der kørte hver morgen i december måned 12-14 dage i 20 minutter ad gangen og blev så genudsendt to gange. Og det omfattede jo måske to millioner danskere. Der var jo ikke anden radio dengang måske to millioner danskere, der lyttede hver morgen. Og min gamle øh, radiodirektør, Svend Fugl, han sagde engang til mig, du skal være klar over, unge mand, at det kan godt være, at vi har fået 28 tommer tv-skærme. Men radio, det er flere meter. Fordi når du laver radio, ligesom vi gør nu, så skaber du billeder i hovedet på mennesker. Deres egne billeder. Og det vil sige, at når man lyttede morgenæsserne, så havde hver enkelt lille barn, mor, far, bedsteforældre deres eget billede i hovedet om, hvordan er det morgenen, som ser ud? Hvad er det for nogle brevbunker, de tonser rundt i derop? Hvad er, hvad er det, de gør om aftenen om natten, som de siger, de gør? Det var deres egne billeder, deres egne illusioner, deres egne historier. Det var med til at skabe den kreativitet og den glæde, tror jeg, for morgenen i sådan dengang. Så skulle det være mere kommersielt til synligheden, der skulle tjene nogle flere penge ind, og så kom det på tv, og så kunne jeg mærke, så tror jeg, folk mistede knisten for lige pludselig. Nå, når var det det, det var så havde de ikke deres egen fantasi at spille op imod. Så jeg tror ikke, de kommer tilbage på den måde. Men mindre vi laver et nyt radioprogram, der hedder De sene morgenæsser. De gamle morgenæsser. Mig for eksempel. Kirsten spørger, om jeg er politisk aktiv. Det vil nogen sige, når, når, når jeg holder foredrag, så kan jeg ikke lade være med at nævne, og det gør jeg så også nu for eksempel, at øh, vi i Danmark jo er stærkt optaget af, hvad ældre mennesker skal. Vi har det, der hedder en velfærdsstat. Langt de færreste ved, hvad de punkter, som velfærdsstaten egentlig betyder, og de dækker over. Det fortæller jeg lidt om på fordagene, og så kan vi gøre op med os selv, om det virkelig er en velfærdsstat, vi lever i i dag. For vi har hele tiden problemer med de mange gamle, og vi har ikke råd nok, vi skal skære, vi skal skære, vi skal skære. Det kan man godt kalde politik, når jeg taler det. En professor, der har citeret i bogen, den fjerde alder, I kan gå ind og se, 4 www.denfjerdealder.dk www eller se på www.juln.dk Der er meget mere om det her. Meget mere. Men der er Jørgen Gård Andersen, som er professor på Aalborg Universitet. Han nævner, og han kan ikke få, få fat i politikere, at vil høre om det. Jeg kan heller ikke. At vi i øjeblikket har 4.200 milliarder kroner liggende i pensionsfonde. og, og disse 4.200 milliarder kroner, de vil i de næste 15-20 år udvirke omkring 1.300 milliarder kroner i statskassen. Lige direkte ned i statskassen. Der er ingen, der taler om dem. Nej, vi taler om 5 millioner der, 5 millioner der, besparelser her og der. Men disse mange tusind milliarder kroner er der ingen, der taler om. For det kommer først senere. Vi har nogle andre problemer nu. Så hvis jeg er politisk aktiv, ja, så er det det, jeg er, når jeg siger, tænk jer nu om, prøv at nu at se, hvad der ligger, prøv at nu at se, hvad vi gør. Kalder vi det her for en velfærdsstat? Har vi det? gør vi det, vi har lovet, gør vi det, vi har stemt på. Men jeg er ikke partipolitisk aktiv, og det kunne jeg aldrig tænke mig at blive. Men jeg vil støtte og hjælpe de partier, som vil et samfund, som vil velfærdssamfundet, som vil det enkelte menneske. Det er det vigtige, og det er det, vi har sagt ja til i sin tid, når vi går ind i et velfærdssamfund, som jo trods alt ikke er så mange, gamle, så mange år gammel set i et verdensperspektiv. Og der vil jeg gerne forsøge at have hjulpet nogle mennesker inden for politiske partier med at at kommunikere bedre om det, øh, som, som, som deres budskab er, så det ikke drukner i de mange øh, budskaber, der, der vælter ud af sociale, øh, øh, det sociale netværk. Det er sådan, at vi, vi hver eneste bliver væltet ned med, med information, og vi kan simpelthen ikke nå at og, og informeres om det. Jeg skal sige, at, at der, jeg tror, det er hæng mig ikke op på at læse det læste i bogen. 134.000 pixels i sekundet kan vi tage ind i øjnene men det er kun en tredjedel af de pixels, som hjernen kan omsætte til information. Og tænk på, hvor meget der vælter ned i jeres hver dag. Derfor er det vigtigere end nogensinde, at de, der vil os godt politisk, også lærer at kommunikere deres budskaber ud på så klar en enkelt måde, så det ikke er til at misforstå. For der er ikke meget tid til at sortere op i hjernen, som er jo et fantastisk redskab. Det er sådan noget helt andet. Så politisk aktiv. Ikke partipolitisk, men, men gerne øh, aktiv øh, politisk stillingtagen. Hvad er din yndlingsmad, <laughs> spørger Emma. Ja, må jeg sige det på den måde, at øh, jeg er i de senere år gået fra at være øh, normalt dansk spisende til at være forhåbentlig igen normalt dansk spisende. Jeg er simpelthen de senere år gået over til at øh, blive meget mere sundere i min livsstil, det må jeg sige. Og min krop har det langt, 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 langt bedre med det. Jeg øh, har lige på vej herhen noget. Jeg lige kommet ind i en salatbar, hvor jeg simpelthen spiser ren salat, tun og laks. Øh, og det er det, jeg gør. Min yndlingsmad, det er sund mad. Det er økologisk sund mad. Det er økologisk øh, sunde øh, grøntsager. Øh, ikke så meget kød. Øh, når man ser alle de øh, kødskandaler, vi ser rundt omkring i verden, så har jeg ikke meget lyst til det mere. Jeg savner det heller ikke. Jeg kan få proteiner på masser af andre områder. Øh, og man taler om øh, grise, svin. Men der er jo også kyllinger, der er masser af ting. Man kan snart ikke spise noget kød, der ikke på en eller anden måde har været ja, inde i, i møllen med, med tilsætningsstoffer. Jeg, jeg har i hvert fald oplevet at og blevet lært op til i de seneste 3-4 år, 5 år måske, at, at spise langt, langt mere sundt. Og det er salater, det er proteiner, det er på, på, også på økologisk funderet grøntsager. Og så selvfølgelig fisk. Masser af fisk. Og det gør jeg, fordi at øh, fiske er sundt for vores. Øh, fiskeolie er sundt for både hjernen og for knoglerne og for hele, hele lægemidlet. Øh, men læs lidt om det i bogen Den 4. Alder. Der står faktisk et kæmpe afsnit om, om hvad proteiner og mineraler og vitaminer betyder for os. Så yndlingsmad, det er sund mad. Og ikke så meget af det. Men gerne flere gange. Er guld gråt, spørger Frank. <laughs> det kommer an på, om det er det guld, man graver op fra jorden, eller det er fordi, du tænker på, at vi er det grå guld. Jeg må sige, at jeg tilhører en generation, som lærte at spare op, og som lærte, at pension var rigtigt at gøre. Da jeg første gang blev konfronteret med, at jeg skulle have en jer i 2000, og det er to år siden, at jeg, faktisk snart, at jeg skulle få min pension udbetalt, så tænkte jeg, det kommer der aldrig til mig. Men jeg er glad for det i dag. Og derfor er der rigtig mange i min generation, altså de der plus 60, 25 procent af os i Danmark, der har, der har sparet det meste op til pension. Nu skal de så holde måske i snit 21 år længere. Det ved vi så ikke, om de gør. Men når, når, du, hvis du taler om det grå guld, og du taler om os som det grå guld, så har vi jo været rundt i hele verden og set en masse ting. Og måske skulle vi som med det grå guld bruge de opsparede penge, vi har til at bruge mere tid i Danmark, til at være sammen med os selv i Danmark, vise, hvad der sker i yderområderne, og gøre noget for vores næste og for hinanden. Er guld gråt? Øh, ja, det er gråt, men det er med en tone, der har den grå tone, der har en lys farve ude for enden. Når du ser himlen, og når du ser øh, det, som, som himlen består af, når du går på en vidunderlig efterårsdag som i dag, så starter det godt, men det ender lyst. Og der er det igen, som Kirkegaard siger, se med dit hjerte, også ud i naturen. Hvad skal du lave resten af dagen? Hvor er det et godt spørgsmål. Der er øh, op til flere muligheder, øh, men jeg ved med én helt sikker ting, jeg skal ud og gå minimum en time. Øh, det har jeg ikke fået gjort i flere dage, for jeg har været på, øh, hvad hedder sådan noget, turnæt, det det ikke, men jeg har været i Jylland for at lave øh, tv i en fire-fem dage. Der kommer tre udsendelser fra Aalborg her på DK4 i løbet af et par måneder, og, øh, jeg har simpelthen siddet i en bil og siddet indenfor i alt for mange dage, så jeg skal ud, og så skal jeg gå minimum en time, og så skal jeg forsøge at slappe af i anden og, og, møde nogle mennesker, som forhåbentlig vimmer det godt og omvendt. Sådan, sådan ser min dag ud. Hvad skal dit eftermæle være? <laughs> Geo Jolin. <-schulin. laughs> Nej, jeg ved det ikke. Det er så interessant, for når man går rundt på kirkegårde i Danmark, som jeg ofte gør, så står der ofte titel det kunne være købmand, eller det kunne være bestyrer, eller bankdirektør. Det er så sjovt at se, at der står til på mange steder, at, at det er et eftermæle. Jeg vil sige det på, på den måde, at da jeg begravede min, min bror for et år siden, jeg var på sørens grav i forleden dag, der var jeg rundt i Aalborg, som sagt, og lave tv. Jeg mødte en masse mennesker i Aalborg, blandt andet i zoologisk arbejde, som mange sagde til mig, vi savner din bror, det skal du vide. Og hvis det er rigtigt, og det er det jo ellers, så siger det det, det jo ikke, så har han jo levet det liv, han gerne ville, han vil gerne give til andre mennesker. Og hvis man på samme måde kan sige, efter jeg er væk herfra og på vej et andet sted, vi savner geo, så forhåbentlig er det det, de savner for, det er det, jeg kan give til andre. Det håber jeg, man vil savne, fordi så har mit liv været det værd, og så kan jeg trygt gå videre. Og jeg beder hver om, at jeg bliver ledt til at møde det nye liv, som jeg skaber efter. Det kan du også gøre. Jeg tror, vi ved at være der, og jeg vil bare sige, at inden rulleteksterne går over her, det har været en fornøjelse at lave radio på tv. Jeg håber, det har givet jer inspiration. Og som sagt, så kan I gå ind på hjemmesiden www.julien.dk eller www.den4alder.dk og se meget mere om mit liv og hvad jeg beskæftiger mig med, og vi håber, du også godt kunne tænke dig at sætte dig lidt mere ind i på gensyn her på DK4 og andre gode steder. Tak for nu.